før personalet giver tegn. Passagerer uden køretøj skal bruge landgang, som er placeret ved skibet på den syge. Trapperne vil jeg se før til det område. Skal der altså have haft en behagelig overfart, og vil skal der i god græsse. De færre i det forlige er blevet udtømmeren. De vil til alle passagerer ikke om landgang som lille. Kom igen for at sørge dig. Ist das auch unverboten? Bitte starten Sie den Motor erst, wenn unser Servicepersonal Sie dazu auffordert. Passagiere ohne Fahrzeug benutzen bitte die Treppe B und C bis Deck 7, wo sich der Landgang befindet. Scantlines hofft, dass Sie einen angenehmen Aufenthalt an Bord hatten und wünscht Ihnen eine gute Weiterfahrt.